Vi er nu landet på hotellet. Har været i Ræve, hvor vi også har parkeret bilen. Fundet et måltid. Nogen sidder og gråder som Patrick. Mig og Martin har taget den lidt mere bayerske kombi. Med noget Obestar og leberkäse. Klassisk måltid, hvis du tager til München. Og dertil har vi jo fundet en mate, som jo er godt for sjælen. Så nu glæder vi os bare til at komme ud og se byen og komme til Expoen og få samlet vores nummer op alle sammen. Men vi skal lige have de sidste til at komme, de kommer lige om lidt. Så det bliver fedt. Okay, det skal jeg have. Large, hvem er der køber? Og på vaskeanvisningen, som Docs anbefaler. Her er CQC's første merchandise, eller hvad skal man kalde uniform. Marius har lavet logoet, men ellers er vi sponsoreret af Kaisersport, og så selvfølgelig på Doxa, måske det fedeste løbemærke kommet ud af Danmark. Bagpå, der har vi 4 damer, fra et maleri, der hedder Runner af Natty Sparrow, som er sådan et maleri fra 1956. Og så står der selvfølgelig CQC over. God vibes, minimalistisk. Det bliver sgu godt. Det er lige en start til video. Skud. Hej Martin, hvad så? Mig. Goddag. Hej Vester. Det skal også gå skidt. Altså jeg vil sige... Så der er jo snart... Ulovligt chat. Så er alle mand kommet til Hamburg Expo, som man kan se om bag os. Lige om lidt skal vi alle sammen have nummer, og jeg tror der er nogen, der har fået nummer 69, så det er vi meget heldige med. Men generelt stemningen er sindssygt god. Solen skinner, det er 18 grader. Jeg tror ikke, der er andet at sige, men der er virkelig bare godt humør, som man kan se. It's just made to avoid friction on the skin, then it's pretty much the same. Oh, it's like not to get pimples or... You can apply it everywhere on your body where you expect too much friction. So in between the leg, or here. You can use it on the seat pad for cycling as well. So yeah. Jamen, Expo går faktisk meget godt. Vi når lige inden for døren, før at Oksen, a.k.a. Andreas Henriksen, han får sat sig ned og får en angiveligt super fin massage, hvor vi andre så bare hopper lidt videre, ser på de forskellige sponsorer, der er herinde. Der er Asis, der er Kiprun, der er 360, der er Morten, der er alt muligt, Buff, you name it, de har det her. Så du kan egentlig bare tage ned uden noget som helst og købe alt dit Martin-stof herinde. Meget fedt. Gode ting. Der. Fotograf med en, så han kan dokumentere os. Det er fint, det er godt. Vi ses. Hey. Martin han er ved at købe en øl. Okay, så vi er inde og skal have startnummerne nu, og vi aner ikke lige, hvor vi skal gå hen, men det finder vi forhåbentlig ud af. Jeg ved ikke, om det er efter tid, eller hvad det er. Vi prøver bare at stille os i en kø, så finder vi ud af det. Så har vi fået startnummeret. Det er sgu fint. Jeg tænker ikke, det betyder så meget udover, at det forhåbentlig er i nærheden af den tid, jeg kommer ind på. Men skal vi over og samle goodiebagen op, når drengene har fået det. Så er vi klar? Fandme klar. Så er vi der. Hvad? Er du gruppe B? Nej, du er C. Jeg er C. Okay, så vi skal ind samme sted. Du skal... Hvor skal du lige løbe? Ja, jeg har sgu da bare sat noget på, fordi jeg regnede med, at jeg ikke blev skadet. Jeg tror ikke, jeg har sat noget på. Jeg fik jo Marius' nummer. Marius, der skulle løbe under i 2 timer. Så for satan, jeg når lige at kigge meget sådan, hvad kan man sige, forskrækket på den og sige, hvad med nålene? Nej, de er der i. Det spørgsmål har hun fået 10.000 gange i dag. Så der er koldt vand i bådet der. Når vi græder undervejs, og der er en redline, og der er noget protein og noget... Mange gode ting. Er det en hashblomst, eller hvad fanden er det her? Det er jo CBD. Hvad?
Det er for at sove godt i aften. Hvad er det? Hvad er det til? Det er til at sove godt i aften. Er det seriøst det? Ja, nej, men det er for muskel... CBD bruger du, det er ligesom... Ja, jeg ved det godt. Ja, jeg tror, det er til at sove godt i aften. Det skal vi have fundet ud af, drenge. Vi bliver nødt til at teste det. Finde ud af, hvad det kan. Ja. Har I set, hvad der er på? Der er rent guf. Der er lidt af hver gode sager. Okay, det kan jeg godt. Der er en Red Bull i hvert fald. Og den har I drukket? Ja. Okay! Hvad tror I, det er? Det er hamcreme. Det er hamcreme. Men er det noget, man tager på dagen? Jeg tror bare, du smører det på dine muskler, så det får hjælp med at få dem til at slappe af, tror jeg. Sindssygt. Jeg har haft noget før, det hjælper fucking godt. Gode ting. Jeg tænkte på mig, som du ikke gerne vil bruge 40 euro på en pose. Jeg tænkte på, om vi skulle have den der kaffe inden vi løber. Game changer. En game changer. Ja. Vi er taget på Elb Gold, eller Elb Guld hedder det nok, for at få den første kop kaffe på turen. Jeg tænkte, det blev vi ligesom nødt til for at rep brandet så godt som muligt. Bønnen vi får her, lidt rund, dejlig, kraftig i smagen. Giver mig lidt noter af noget chokolade. Husker at være den bombe, de havde derinde, der kom fra Etiopien, tror jeg. Ved ikke? Super lækker i hvert fald. Smager sådan lidt creme. God flat white. Nok smag på drengen, og den er ikke som den vil være i for eksempel USA, hvor en flat white det er en cappuccino. Så helt klart 5 ud af 10 for mig her. Vi skal jo til Danmark, hvis vi skal op og runde de 10 stykker. Temperaturen? Ja. Jeg synes faktisk, den er meget mørk. Ja. Hvad er det, du har bestilt? Batch. Batch? Nå, det kan jeg sgu ikke svare dig på. I forhold til din. Kan du melde en god snude på den, eller? Vi skal jo egentlig huske, det kommer vi lige til at glemme, vi skal huske at trække stories. Den skulle være at vente på. Helt klart være at vente på. Det var så bedre end den, vi fik i bilen i dag. I morgen så tænker jeg, at vi er derude i hvert fald 1,5 time før race start. Fordi der er altså bare nogle ting, der er træls at have fucking travlt med at gøre. Så det bliver sådan noget, altså man skal ud og skide, altså det skal alle, trust me. Så det skal der være tid til, og der er, trust me bro, det skal der være tid til, og der er mega lang kø, så det skal vi ikke stresse med. Vi skal aflevere vores tasker der, så det skal vi også have tid til, og vi skal samles, have taget nogle billeder og lige hygge lidt. Vi gider ikke have travlt. Varme lidt op sammen. Varme lidt op. Nogen skal sættes først end andre. Vi skal lave en reel. Altså det skal selvfølgelig ikke være en eller anden fuldstændig nazi-opvarmning, når vi skal ud og løbe 42,5, men jeg tænker 1-2 kilometer, stille og rolig pace, bare lige så vi er klar. Hvis man vil selvfølgelig. Så i hvert fald være derude kl. 8, tænker jeg. Men var det ikke det, vi snakker om, og så gå efter at komme afsted 7.45, fordi så kommer vi først afsted 7.50. Det er stadig for sent. Og hvad gør vi? Tager vi scooter derud, eller hvad? Ja, det er så. Men de der fede unger, de nakker vores live. Det går bare til Rebe, så vi skal stå til. Er nogen herovre, eller hvad? Ja, Rebe her. Så ud af døren her 7.45. 7.45 satser vi på at være hernede. Ja. Ja. Altså har du løbet sko på. Hvornår går folk ned til morgenmad? De åbner jo 7. Klokken 7. Klokken 7 eller hvad? Jeg tænker bare, det skal være. Der kommer til at være løber dernede. Altså, de har stået hernede, da vi kom ind. Der kom en før os. Så der er i hvert fald løber dernede. Så, bare en. og de er der klokken 7. Der er fint plads, men hvis vi skal ind i store. Jeg sætter en til 10. Det var meget individuelt, hvor meget man skal nå at skide for. Kvart i 7. Kvart i 7 på det her. Hellere skynde sig for at vinde en... Ja, der er ikke nogen, der sætter en alarm før kvart i 7 i morgen på det her værelse. Mini, jeg bliver fucking rasende.
Mini-handskab bad. Men vi er der over klokken 8 med, altså, Kan ikke få den bambus? få klipset den der fast til jeres singlet i aften, så I ikke skal gøre det i morgen tidligt. For det tager fucking lang tid. Hvad hvis man ikke har en singlet? En t-shirt, så er du i hvert fald gay, men Klip det. nej, men få klipset det der fast i aften, og læg jeres lort frem, så I ikke skal slå hjerneceller til i morgen. Det er så træls og stress. Og rigtig lort at glemme noget. Ja, virkelig lort. Og også forpakket den her. Bare lige for rookies, lige køre en liste ind, hvad der sådan, lige hvad du har i din pose. I den her. Bare lige What's in the bag? Altså, jeg pakker altid ekstra meget i den her. Så jeg har det der lort, vi fik med. Der er meget i. Det der. Og så har jeg sådan en her i til skavsår. Man kan også bruge vaseline, den har jeg også. Yes. Jeg har solcreme med, hvis der er nogen, der mangler. En lille træningselastik, så vi kan varme op. Proteinshake. Og pak lige vandtæt, hvis der går hul på lortet. Så en lille snack, en lille pre-snack. Og vi har gels med, og hvis I har ekstra med, så pak lige lidt ekstra, for der kan gå hul på lortet, og det er træls, at den så ligger på hotellet. Så lige tag en ekstra eller 2 med. Hvor har du poserne fra, du har fået Derhjemme. Og så har jeg selvfølgelig sunglasses. Husk, I skal pakke i den røde, hvis I skal. I skal pakke i den røde, og så selvfølgelig lige løbeskoen her i også. Og husk også at sætte nummeret på den røde. Nummeret. Løbeskoene, hvad tager du så på? Jeg tager Birks på det hen. Tag i, så bare sweatsuitet over, og så putter I på. Ja, så skal det bare i posen bagefter. Og jeg drikker lige en booster inden, bare lige for lidt energi, og så en lille lyt. Godt. En lille lytte, eller? En lille lyt. Hvordan, Julie? Mødet er ophævet. Din hoodie har jeg lagt sammen. Vi ses i morgen. Stil. Godnat. Vi skal sgu lige prøve den her. Nå, jeg ser hvad det kan. Godt lige her dagen før. Der står noget med det regenererer musklerne. Nå, skal vi prøve bare lige at... Ej! Olie. Fuck, den her seng, den bliver bare helt olieret. Vi se hvad det gør. Om det kan slå mig ud eller et eller andet. Nøj, det bliver godt det her, drengene. Jeg tror altså, det duer til noget. Så ser vi, om jeg vågner og har det bedre i morgen. Klar til race. Det kan jo ske, at det hjælper. Klosterfrag. Skal vi få et take på, hvorfor du har taget din egen kop med? Det her det er den bedste kop, der nogensinde er blevet produceret. Den er fra Wirtz. De sælger den på La Capra. Fantastisk kop. Jeg ved det som det her, ved. Kæft, den er god, den her. Vil jeg prøve lidt smag? Det er så god kaffe, det der. Det der, det kommer til at blive stærkt på. Det er guld. Det er guld. Det er elbguld. Elbguld. Ja. Sashøen. Den er lækker. Der er noget smæk for skillingen. Hell ja. Er vi friske, eller hvad sker der? Vi er fucking friske. Nej. Godmorgen, men har I sovet i dag? Nej, det er overhovedet ikke. Altså kødet han har snorket som en af helvede. Prøv, jeg tror, jeg har måske sovet sådan 4 timer, og så har jeg bare ligget der i 3 timer, så det er drejet mig lidt. Jeg har sovet fucking godt. Fuck, hvad siger du? Er det helt varmt, eller? Lille er en typisk kaffe. Men altså, spis eller spis, hvis man skal snorke, så skal man snorke. Ja, det er færdigt sag. Jeg indtog også bare. Hvornår vil du komme? Nej, det var på værelset. God. Var den, I købte, eller hvad? Det var den, jeg købte nede i Elfgold. Ja. Jamen, jeg kører meget rundt med ham. 2 stykker vilde toastbrød i restaurant med honning. Og så 2 croissanter.
Og så lidt flydende energi på dåse, så er vi kørende. Man kan jo næsten tillade sig at kalde det på en amerikansk morgenmad. Ja. Så meget sukker som muligt. En rigtig hvid morgenmad med masser af sukker. Det er klasse. Egen havregryn. Egen havregryn. Altid egen havregryn. Jeg kan ikke rigtig sådan tage mig sammen, fordi vi er så meget uden for, hvad jeg er vant til. Så jeg skal lige du ved sådan, flytte ind på alle de andres motorvej med sådan, hvad man er vant til at gøre. Normalt plejer jeg at stoppe sådan maks 2 timer før, og vi stod op her og 3 timer før-agtigt. Kunne ikke selvfølgelig følge søvn, alt sådan noget. Men stadigvæk, hvor møder godt. Jeg tror godt, jeg kan komme under 2 timer 50. Det er sådan et mål. Jeg havde sådan søgt ondt i kæben af sådan stress i går. Fordi jeg bare har gået rundt og sådan, skal holde øje, har alt det godt og sådan noget. Og sådan, det er selvfølgelig ikke det handler om, men jeg kan mærke, at det er sindssygt meget mere stressende. Altså, at skulle gøre det her. Men jeg sådan, bare rejse til Berlin alene, stoppe når jeg vil, spise når jeg vil, det er sådan noget der. Men altså, nu må vi se om det går, men jeg synes godt, at det er ret stressende. Lad os sige. Ja. Jeg skulle have haft løbeskoene på. Kom nu lidt. Det er dejligt. Jeg hedder Martin Villassen fra postnummer 8850 Bjerringbro. Det er mit første løb nogensinde, så der har vi lavet også første maraton. Forventning. Jeg ved ikke, hvad jeg skal forvente. Jeg tror bare, det hedder gennemføre, og så håbe på alt det bedste. Mit navn er William Skov Tange. Jeg har aldrig løbet et maraton før, så det er første gang i dag. Håber på en PR. Går efter sejren, men tænker, det bliver lidt svært. Skal ud og nyde ruten med CKC. Gutterne ud og repræsentere hjemstavnen. Det bliver fedt. Mit navn er Martin Hall Pedersen. Min erfaring i forhold til officielt løb, det rækker til Søndersløbet, som jeg har løbet og gennemført. Det her det bliver mit første maraton, og mit mål er at gennemføre og få en god oplevelse. Jeg hedder Martin. Jeg skal løbe 2.44, og jeg har løbet 2.53 i Odense. Så det er personligt bedst indtil videre, og den regner vi selvfølgelig med at slå i dag. Jeg hedder Andreas. Jeg har løbet maraton før. Jeg løb i København sidste år, hvor jeg løb 3.29, og så har jeg også løbet et maraton til en Ironman, hvor jeg løb noget langsommere. Men målet her er at løbe sub 3, så det går vi for. Jeg vil lige vise mig, hvad der er herinde. Ja, så lige. Skal vi lige vise, hvad der er i? Ja. Her har vi en gel. Her har vi en gel mere. Her har vi en gel mere. Her har vi noget andet. En gel mere. Og her har vi... Sorry, jeg skal lige ned og dække. Jeg håber ikke, det piller. En gel mere. Det var what's in Williams pocket. Du har simpelthen taget alle ud nu. Ja. Må du gerne komme igen. What? Gør det hele på én gang. Så ud. Jeg hedder Tobias, og mit mål for løbet det er at løbe 5 km uden at få alt for ondt i knæet. Jeg har desværre fået løberknæ. Det oprindelige mål det var sub 3, men det er langt væk nu. Så nu skal jeg bare ud og have et godt løb. Jeg starter ud i samme tempo som William Stefanski. Det bliver cirka 44. Og så ser vi, hvor langt det kan bære mig. Og så håber jeg på at kunne hjælpe bag kameraet bagefter, måske hvis jeg udgår. Og ellers så må vi se, hvor langt det bliver. Jeg hedder William Stefanski. Jeg har løbet et maraton før i København på 3.26. Så i år der skal jeg bare under 3.20, det er målet. Victor, jeg har ikke løbet maraton før, for første gang. Det er længe siden. Og vi sigter efter 3.45 eller derunder. Om det er reels? Ja. Vigtigt råd til dem, der lige har startet med at løbe. Man skal altid, ligesom man skal carb-load inden maraton, så skal man også reel-load. Det er vigtigt, at man ser mindst 3 timer reels om morgenen, inden du løber. Hvis du skal løbe 3 timer, så er det 3 timers reels. Jeg hedder Julius Stenberg. Jeg har løbet maraton før på 3 timer 24, og i dag der løber jeg 2 timer og 50. Jeg hedder Oscar. Jeg har ikke løbet maraton før. Første gang. Håber på under 3.40. Nu må vi se, om det lykkes. Jeg hedder Patrick Bager. Jeg går efter 3.30, og det er min debut på maraton. Jeg har erfaring fra 2 halvmaratoner sidste sæson. Vamos. Jeg hedder Kasper Roseng. Det er mig, der har stiftet CKC, kalder jeg mig at kalde det. Jeg har løbet 4 maratons, det bliver mit 5. Jeg har løbet 2.58 i Berlin sidste år, og har generelt en god historik med løb i Tyskland. Åbenbart. Jeg tror, at mit største mål er faktisk mest, at alle får en god oplevelse. Men personligt vil jeg gerne under 2.50.
det tyskerne kan med løb, som jeg synes ingen andre lande kan, det er sådan en konstant opbakning. Altså vi kommer til at være ude på vilde veje, hvor der stadig er sindssygt mange mennesker. Eller børn, der har lært at spille den her melodi på fucking klaver, som så er midt på vejen. Det kan sindssygt meget, og det er kun noget, man får, når man løber maratonet. Så jeg vil sige, det glæder mig til at kunne dele med alle de andre drenge. Så ja, jeg tror virkelig, sådan, det kan blive en fed oplevelse. Måske den bedste i år. Det må vi se. Dankeschön für euren Besuch hier und ihr werdet gleich angelassen. Seid ihr? 4, 3, 2, 1, go! Kom så, Nonbo! Kom så! Stærkt! Kom så, Kasper! Kom så, Mads! Kom så, Julius! Kom så, drenge! Kom så, boys! Kom så! Kom så! Ja, hvor er det godt! Kom så, Martin! Kom så, Lange! Komm du, fucking Sekunden an! Das ist dein Leben. Auf den Platz. Geht rein. Kom så, Nonbo! Kom nu! Det er så fucking stærkt. Kom så! Kom nu, Kasper! Kom så! Kom så, Andreas! Kom så! Ja, das ist hier so ein, also praktisch, das gehen wahrscheinlich erst in so einer Halle. Hvor er du vild? Hvor er det godt. Was trinken und so. Kæft, hvor er det godt. De to tykke drenge der. Man darf halt nicht rein, weil es ist ein bisschen wie so ein aber der kommt bestimmt nach Okay. Ja, Mann. Komm so ein bisschen auf! Battle! Du understand! Kom så! Hey. Kom så! Kom så, Kølle! Kom så, Kølle! Det er for en stærk Kølle. Kom nu! Kom nu! Og du vil! Hvor er du fucking vild, mand! Overskud! Du er så vild. Fuck dig, Jule. Det er faktisk snyd. Du er så vild. Så er det ikke en skader det hele. Nej, 3-15. Det var lige over 3-16, tror jeg. Det er fandme stærkt. Det er okay. Det skal være sådan en Jeg er virkelig utilfreds. Jeg er virkelig utilfreds. Det er godt, du er utilfreds med Per. Jeg skulle da regne med, at I skulle ud efter 21 km. Prøv at høre, man kan ikke være utilfreds med Per. Jo, man kan da så. Det kan man da sygt meget. Det der break. Jeg var nervøs mellem 2 og 3, så kunne jeg mærke lidt, så sådan, men så forsvandt det. Da Bager han løber forbi her, så tager han lige min øl, og så drikker han bare halvdelen af den. Du sender vildt meget. Blod, sved og tårer. Ja, blod, sved og tårer. Det sidste! Kom nu, HB! Er du god? Kom så, HB, det er fandme stærkt det der. Kom så, HB! Du er der flot! Du giver det sidste! Lange! Lange! Så Lange! Lange! Kom til Victor! Victor! Det sidste! Du kommer under 4 timer! Martin! Martin! Kom nu! Kom nu, Martin! Fuld gas! Fuld gas! Du kan gøre det! Hold da kæft, han har overskud. Hvis han sprinter i mål nu, så kan han nå det. Han har lige kørt sådan 2 timer, hvor han lige har kastet lidt ned for hans sprint. Han kan seriøst nå det, hvis han sprinter. Det gjorde han da lige der. Nej, det kan han ikke. Kan han ikke det? Så skal han virkelig sprinte. Ikke sådan 100% dør, men dør. Hvor er du vild, mand. Tak. Lige over. Ej,
Ej, officielt siden 331. Åh, hold kæft. Gør han det? Ja, magisk. Det var gejt. Nu vil jeg. Det er en rigtig. Du skal på hvad? Var det Stefan Martin? De løb. Eller var det? Ja, derinde. Olé. Arun! Hold kæft, hvor er du vildt, mand. God ting. Så vildt. Nej, gutter! På 20 år er koldt. Der går jeg simpelthen koldt 20. 5 år. 2. Det skulle jeg også gemme jo. Hvornår kan du løbe med så? Og jeg tænker jo sådan, når I står, så tænker jeg jo, som 200 meter tilbage. Så løber jeg 200 meter. Så står der 42. Det kunne jeg altså ikke mere. Hoppa! Hvor er du sindssygt. Det var smukke. Hvad fik du? Lige over. Ja. Det er fint. Hvor er du vild, mand. Du kan tro noget. Ja. Overskud der. Hvad er det der mur? Hvad er det for noget? Vi rammer. Jeg slet ikke troede, I var gennemført for at være ærlig. Men jeg er tilfreds. Magisk. Men nu når man har gennemført, så kunne det ikke være fedt, hvis det bare lige vågner piger, ikke? Det gør du næste gang. På sag? Så jeg havde ikke nogen problem med det. Jeg kunne løbe og snakke med sidevejen, hvis det var det. Ja. Jeg kunne bare ikke bevæge benene. Hvor er du vild, mand? Hvor er du vild? Så fint. Overskud. Der var der ikke meget af det der. Vi kan ikke løbe der. Vi skal give lige gas, Mark. Du fucking sej, Mark. Du er så vild, mand. Ej, det er godt. Og det er se, der er også nogle onde tider, I ligger for dagen. Nej, det er godt. Men i år. Det var faktisk meget. Ja, det var godt nok. Jeg glemmer lige det ikke. Jeg er også. Jeg kan godt nok hårdt ud. Tak. Ej, det var klasse. Altså også bare mål. Altså,